Men velkommen til. Mit navn er Johan Harstrup og min kollega er Morten Strandgaard. Vi skal fortælle jer lidt om BeMy, vores cloud-service, som I kan se her på billedet. Og hvad er det her BeMy? Vi taler meget om, at vi skal have flere og flere informationer på. Husk nu, i BIM. Og det er rigtig godt, fordi jo flere informationer vi får puttet på vores objekter, jo mere anvendeligt bliver det, vi kan bruge informationen senere. Men som vi også hørte her i introen, og som alle i sådan IT-branchen taler om med de her big data, det er, lige pludselig har vi så mange informationer, at vi slet ikke ved, hvordan vi skal håndtere dem, eller hvor søger vi de rigtige informationer. Der er jo ikke nogen, der finder noget på internettet mere, uden at bruge Google for eksempel. Og hvad er BeMy altså? BeMy, det er en samlet database, der samler al informationen fra et projekt, vi er i gang med, et sted og gør det søgbart. Så det kan for eksempel være ingeniørmodeller, arkitektmodeller, men det kan også være et projekt, der simpelthen er så stort, at det er blevet splittet op i flere arkitektmodeller. Og alle de her forskellige databaser eller modeller, det samler vi et sted. Det behøver sådan set ikke kun at være Revit-modeller, som vi nu taler om her, men det er sådan information generelt, vi samler et sted. Udover at vi samler, sådan så vi får alle informationerne generelt, så gør vi det altså også lettere for alle aktører, der skal deltage på det her, og tilgå informationen. Fordi før kunne det godt være, at informationen var der et sted i projektet, men hvordan skulle man lige vide, hvor man skulle dykke ned og finde sin information? Jeg vil prøve at gå igennem et par problemstillinger, som I måske kender, måske jeg aldrig har stødt på dem, men noget, som BeMy i hvert fald løser, og som vi sandsynligvis har siddet med, hvis jeg har prøvet at arbejde på lidt større projekter især. Det første problematik her, det er koordinering af data mellem flere modelfiler. Det er jo, som I kender det, hvis I nu for eksempel er arkitekt, har splittet jeres projekt op i flere modeller. Hvis man opdaterer noget i en model, så skal man hive det ud ned i en anden model for at opdatere det, og det bliver ensartet. Med BeMy, der gør man det meget nemt overskueligt at få opdateret alle modelfilerne på én gang. En anden problematik, det er det her med koordinering mellem flere interessenter. Hvordan skal man sørge for, at den rigtige person får den rigtige information på det rigtige tidspunkt? Folk, der ikke decideret sidder med Revit-modellen og selv er i gang med at projektere, de får nærmest kun en information, når der nu er taget beslutning om, okay, nu printer vi noget ud, afleverer et stykke papir, værsgo og læs. Igen, med BeMy, han kan få den information, han ønsker, fra hele projektet, på det tidspunkt, han vil. Derudover, så har vi jo tit på vores projekter en masse specialister. Det kunne for eksempel være en dørproducent, der skulle lave en slåning, eller en brandspecialist, der skulle tilføre nogle brandkrav osv. Igen, de behøver ikke være super regelbrugere, men de er super på deres felt, og for at de skal kunne arbejde nemt og overskueligt med projektet, så er de nødt til for eksempel at bruge en platform som BeMy, hvor de let og overskueligt kan komme ned og tildele den her information. Det her med, som vi har talt om før, hvis nu er modellen den er splittet op, og man for eksempel sidder som arkitekt, har flere datamodeller, så sker der lynhurtigt det, at man har redundant data, man har måske de to samme families i hver sit projekt, men den opdaterer det ene, ikke det andet, eller også er det to forskellige families, der egentlig udgør det samme objekt, men undervejs er det bare blevet to forskellige enheder. Det er altså meget svært at holde det synkroniseret og sørge for, at det er opdateret ens. Desuden så er det svært efterfølgende at finde ud af, jamen, hvem har egentlig taget beslutning om, det skal opdateres, hvem har så opdateret det, og hvornår skal vi blive beslutning om det. Men BeMy, der kan man vælge at gemme den her historik, og så altså tage beslutning om tingene, og så gå tilbage og se, hvad der så er taget beslutning om. Så er det svært at videregive informationer omkring projektstatus. Og det kunne for eksempel være, ja, en projektleder, der sidder og tænker, jamen, har vi fået klassificeret vores objekter med CSS? Han kunne vælge at åbne alle Revit-modellerne, lave sketches på alle objekterne i hver Revit-model, og så finder han ud af, ja, det havde vi. Eller man kan bruge BeMy til at lave en søgning ned på tværs af alle modellerne og søge på, ja, lige det skulle være, for eksempel, om man har fået klassificeret sine objekter med CSS. Kommunikation og koordination
er sikkert også noget, I kan blive genkendt til, er rimelig svært, når man har mange modeller spredt ud. Det er ikke særlig svært at så sidde og lave noget redlining og så printe en tegning ud og sidde og tage beslutninger omkring det. Det er bare svært året efter, når man skulle huske, hvad var det nu, vi tog beslutning om, da vi sad og tegnede på det her stykke papir. I BeMind, der er funktionalitet til, at man styrer sine revisioner direkte herinde, og dermed holder styr på alle sine Revit-modeller, og kan gå tilbage og se, hvad var det egentlig, man besluttede. Derudover så er der nogle smarte ting, som at man kan lave revisioner i 3D og Revit og sådan noget, men det kommer man ind på et andet tidspunkt. Og så er det svært at samle informationerne, hvis man har mange Revit-modeller eller bare database med information. Her der kan vi igen, som jeg talte om, se det et sted. Altså, hvis vi skal summere op nogle af de fordele, der er ved at bruge BeMind, det er, at du kan arbejde hvor du vil, når du vil og med hvem du vil. Det kan altså være på en iPad ude på en plads. Det kan være en internetbrowser, hvor der ikke er installeret et eneste stykke software. Eller det kan være sideløbende, mens du kører Revit samtidig. Du kan beskrive objekter i Revit uden at have tilgang til Revit. Altså den sindssygt kloge og erfarne sceneingeniør, der skal beregne noget og dermed tilføje et objekt, det er informationen, han har regnet frem. Han behøver ikke nødvendigvis at være super Revit-bruger for at kunne gå ind og ændre ting på type-niveau på et eller andet family på et objekt i Revit. Så kan vi håndtere de her store datamængder, som jeg talte om tidligere, så kan den håndtere mange forskellige Revit-filer. Og vi kan arbejde med flere filer samtidig. Vi vælger selv, om vi vil lade databasen suge objekter, vi har i Revit, og håndtere det op, eller om vi vil arbejde op i databasen og pushe ting ned i Revit, eller om vi vil lade synkronisering på begge veje, eller ting, der måske ikke er relevant ved sine modeller, beholder vi bare kun op i BeMind. Så har vi mulighed for at give adgang til, at folk kan læse ind i BeMind, men hvis vi vil være lidt mere old school, kan vi selvfølgelig også eksportere rapporterne. Og så kan vi holde track og gemme, hvad hedder det, revisioner og ændringer. Udover den her database, der kan se alle de her forskellige objekter, så er der nogle forskellige moduler, hvor man kan lave nogle lidt mere specifikke ting. Altså der er lidt smart funktionalitet ovenpå alt det her. Og der er blandt andet en room manager med ekstra funktionalitet til at håndtere rum. Der er dørmanager, som har rigtig let og overskuelig funktionalitet til at lave samlede dørlister på tværs af mange modeller, og man kan få nogle planer og opstalter med ud. Der er interior design manager, specifikt på at lave placere indretning. Der er review manager, som er den her, der holder de her beslutningsprocesser, historikken, og holder styr på den, så man kan gå tilbage og se, hvad er det egentlig, vi har besluttet. Så er der audit tray manager, der basic set er revisionshåndtering et sted, men i mange Revit-modeller, altså der, hvor vi ellers vil lave en ganske almindelig revisionsby i Revit. Og så er der BIM Asset Manager, som kan håndtere alle objekter i alle Revit-modeller. Det er ligesom den samlede, hvis vi ikke vil arbejde med noget specifikt. Og så er der Requirement Manager, hvor vi kan gå ind og lave krav til rum for eksempel, og så bagefter, når vi projekterer, opfylde de krav, vi har lavet. I den her lille praktiske demo, vi vil give, der vil vi tage fokus eller udgangspunkt i vores Door Manager, hvor Morten han lige vil vise et hurtigt eksempel. Jeg tror ikke, jeg har brugt taletiden, jeg håber det ikke. Men hvordan man kan meget nemt håndtere. Nu kunne det være CSS, som I troede med konferencen, men i princippet alle parametre kan håndteres med den her Door Manager. Du er færdig med at snakke. Så til sagen, hvad det egentlig drejer sig om, det hele. Det drejer sig om, det er, at vi har nogle data, som du er inde på, som vi skal have håndteret på tværs af forskellige modeller. Så simpelt er det, kan man sige. Hvis man har en model, så er det meget simpelt. Så kan man få en liste over sin filer ved at lave schedule i Revit. Meget nemt, hvis man har to filer, så kan det være svært at samordne de data. Man har et rent praktisk plugin inde i Revit, som håndterer de forskellige moduler, man logger ind på databasen. Det er det forvejen, det skal du sikkert bruge tid på.
Jeg går op direkte i databasen for at se, hvordan den ser ud ude i cloud-løsningen, og så kan jeg håndtere forskellige objekter, måder at tænke før tænke på ind i min løsning. Hvis jeg går direkte til min browser, så ser den nogenlunde sådan her ud, alt efter hvilket projekt man så har. Konceptet er, at man starter op, man køber et adgang til et projekt, får oprettet et projekt fra starten af. Man kan så i for eksempel login, så har mange projekter kørende sideløbende på. Så man har et login, det vil sige, at jeg er login på den her database. Konceptet er så, at jeg har login til det, min kollega har login til det, andre i firmaet, og øvrigt andre på projektets interessenter kan også login til samme projekt. Så kan man have forskellige adgang til de forskellige data i projektet. Så har man de forskellige databaser eller håndteringsmetoder i projektet. Det vi kommer til at kigge ganske kort på, bare lige for at vise, hvordan det virker, det er, at vi skal kigge på det, der hedder Door Manager. Så når jeg klikker på Door Manager her, så får jeg en side omkring, hvordan der kommer håndtering af døren. Der er noget, der hedder instanser, der er noget, der hedder typer, der er noget, funktioner og forskellige ting, der er noget. Jeg havde fornede, hvis man er manager på projektet, har man også mulighed for at definere sine skabeloner, man kan definere nogle kategorier, nogle parametredefinitioner. Så dem, der sådan, har lyst til at se en teknisk indgang på det, vi kan kigge mere på det udstand bagefter, men umiddelbart så er det sådan, at man har et link mellem en BMI-navn og et reelt navn, og så kan man så bestemme, om det skal synkroniseres den ene eller anden vej. Man er lov til at rette det i BMI, man er lov til at rette det og synkronisere det tilbage til reelt eller fra reelt. Det definerer man fuldstændig som manager i opgavesystemet. Så hvis du nu kan tage ved og kigge på vores oversigt over dørhåndteringer her, så kan vi se her hernede forneden, vi kan se det, der står hernede, at jeg har herude 63 poster. Vi har lavet projekter, der har været endnu større. Det er sindssygt. Hvor 60 større projekt, man tænker, at det ikke lade sig gøre. Vi har eksempler kørende i dag i Danmark, på, hvor der er omkring 7.000 døre, hvor vi håndterer på den her måde, den her specielle større. Det kan også gøre. Det man gør heroppe, det er, at man definerer, hvilke projektfiler, reelle projektfiler, som man så tilknytter til, og hvilke etager i det projektfil, man godt vil se i projektet. Så der kan man selektere til og fra, så man ikke vil se alle døre, eller man vil se nogle af døre. Jeg har valgt at tage alle sammen med, alle 63, og så give den gas på det. Udover udseende her på den her liste, så kan jeg definere, at sige, jamen, hvordan vil jeg godt se min parametre listet op. Så kan jeg sige, at jeg kan falde ind først, så kan jeg have type-navnet for, så får jeg så type-navnet sat foran family-navnet. Meget, meget simpelt og let brugerinterface. Det er muligt. På den måde kan jeg også få lov til at søge i databasen og hurtigt. Jeg kan sige, at jeg skal kun se døre, der starter med AL, så får jeg kun alle der starter med AL. Velkommen til. Vi er lige startet, for lidt, men I må følge med.